Sluk det kæft. Den der handyman. Så i hovedet. Kom lige, morder. Haha. Er det sgu godt? Ja! Nu skal jeg så igen. Undskyld, prøv lige at vente. Slås I om, hvem der er dummest. Okay. Okay, du ved. Det tager lige op i plomberingen. Så er filmpause. Ross han på korset. Hvad satan? Med 2 knive. Så er film for i dag. Hvad er det for hyggeligt? Kommer tilbage i morgen alle sammen også. Jeg skal se den. Jeg skal se den. Satan! Okay, jeg stopper.